westernfarce med Mel Brooks og Gene Wilder. Hey, the sheriff is a nick. What are you saying? The sheriff is near. Good morning, ma'am. And isn't it a lovely morning? Up yours, digger. What's your name? Well, my name is Jim, but most people call me Jim. Wake up time! I understand there's a new sheriff in town. Who wants to kill him? Nej, aldrig har Vesten været så vild. Film på TV2. Sheriffen skyder på det hele mandag kl. 20. Her. Ja, den er det. En plan. Mit livs plan. Den største og mest gennemarbejdet. Alt er timet, tilrettelagt og gennemtænkt. Den handler om 6 millioner kroner i kontanter. Det kan ikke gå galt. Det kan ikke opdages. Det bliver vores største og mest geniale kup. Kuppet, der vil ende alle kup. Vores sidste store kup. Skide gammel gang. Hold da kæft. Hvor er han skide kold. Ja, ja. Den er god nok. Han ånder endnu. Olsenbanden går amok. Her på TV2, onsdag 22.05. Vi slutter her lørdagens program med et kig på søndagens programmer. TV2 begynder første søndag i advent med italiensk fodbold 14.25, et lokalt opgør mellem Inter og Milan. 16.25, et liv med Danmark. Et gensyn fra sidste søndag med den 86-årige englænder Reginald Spink, der har et ganske særligt forhold til Danmark, blandt andet på grund af sin funktion som hemmelig agent under krigen. 17.05, det første af fem programmer her i december om julen og dens traditioner i Grønland. Første gang om julestjernens betydning for den grønlandske jul. Og vi bliver i julestemningen, når vi 17.20 for første gang lukker op for Trolderiks julekalender for børn. 17.45 er der tegnefilm på toeren, 17.55 sportsnyt og 18.05 et program i serien om danske arkitekter. Denne gang om arkitekterne på tegnestuen Vandkunsten. De slog sig sammen for omkring 20 år siden, dengang som en reaktion mod blandt andet uniformt betonbyggeri. 18.40 er der julekalender mest for de voksne. Det er de tre jyder, de nattergale, der med deres lune humor varmer op til juleaften hver dag i The Julekalender. Klokken 19 nyhederne, 19.30 de regionale programmer, klokken 20 lykkehjulet og 20.30 sport i toren, hvor vi blandt andet kårer årets fodboldspiller. 21.15 kan de møde Knud Christensen. De kender måske bedre hans kunstnernavn Sebastian. I omkring 20 år har han udgivet en plade om året, senest musikken til teaterstykket Ronja Røverdatter. Og 21.35 et trekantsdrama, Bjergbestigeren. Connery som Douglas Meredith. Midaldrende læge på bjergtur med sin niece og visse planer. Og en tredje part, som ikke er med i planerne. You call that a little rock? It's much easier on the other side. Deres bjergfører, ung og flot og hæftigt forelsket i pigen. Det bliver en dramatisk tur. Doctor, you have no right to... What are you talking about? I said you would never make her happy. She said that? Bjergbestigeren. Dramatisk kærlighedshistorie med Sean Connery. He says they should be down from the mountain by now. Bjergbestigeren. Se den søndag aften her på TV2. Efter filmen handler det om mesterværker af den tyske maler Otto Dix, der med sine skildringer af første verdenskrigs rædsler ville advare verden mod en gentagelse. Mesterværker fra 23.25 til vi slutter 23.35. TV2 er tilbage søndag eftermiddag 14.25. På gensyn og tak for i aften.